velkommen til Runes blokfløjtestue. I aften kan vælge mellem When the Saints, Tequila og naturligvis Celine Dion, My Heart Will Go On, og det bliver spillet med Nathan. Okay. Okay. Så må du selv vælge, Rune. Så er det ikke en spørgerunde længere. Det er en opfordring. Hvad siger Anne? Nummer 2 er den Jeg tror, det var tequilaen. Det er tequilaen. Så jeg gør mig lige klar. Er I klar? Ja. Altså, ved du, Rune, jeg tror, skal jeg opbestemme, at jeg vil gerne have det der med Celine Dion der. Jeg vil godt tage den sidste med i gang. When the saints, when the saints, pokalfinalen, det har vi sagt.